Her vil jeg montere det her tastatur, der hedder 2016-21, til Wiki'en. Der skal gøres to ting. Tastaturet skal programmeres til at køre selvstændigt og aflevere pinkoderne på en speciel måde. Derudover så skal Wiki'en sættes til at køre mode 2 og med Facility Code aktiv, som er vist her på skærmvinduet. Og man skal ind og programmere tastaturet. Det gør man på den her måde. Man trykker stjerne, trykker 4 sekstaller, hvis det ellers er en signierkode. Sådan der. Så går jeg ind på 31, sætter den til 0, firkant, og 33, sætter den til 0, og firkant, og ud af menuen. Og som man kan se nu, så kan man gå ind med for eksempel 5, 4, 3, 2, 1. Den lå på plads 1, så vidt jeg husker. Og så har jeg også lige indtastet en her, som man kan se via sms. Sådan så, at man kan indtaste 5, 6, 7, 8. Liv og landvejen.